Der vil følgende blive givet en præsentation af Socialistisk Folkeparti, også kendt som SF. Vi går ind for socialpolitikken og vil kigge på, hvad det er, SF siger her. SF ser velfærdsstaten som noget unikt for Danmark, og de vil altså kæmpe for en stærk offentlig sektor. Ifølge Esben Andersen, så hvis man kigger på SF's socialpolitik, så tilhører de den socialdemokratiske model, der man både inden for offentlige udgifter og ved udgiftsstruktur har store overførelser og store serviceudgifter. Det er altså noget af det, som kendetegner Esben Andersens socialistiske model. Derudover så vil I have, at der skal være god økonomi til både pleje af ældre og børn. Hvis man kigger nærmere på den sociale mobilitet, så vil SF skabe en større social mobilitet, og de vil ligeledes også forebygge sociale problemer. Den sociale mobilitet den kan relateres til Lars Olsens klassekamp for oven, hvor man netop ser på de her 5 socialklasser og ligeledes den sociale mobilitet. Hvis man kigger nærmere på Lars Olsens klassekamp for oven, så ser man, at underklassen er blevet mere koncentreret end tidligere. Det vil altså sige, at underklassen de befinder sig i 2 typer boligområder. Det er udsatte kvarterer i de større byer, som også betegnes som ghettoer. Og ligeledes så er det altså i dele af udkantsdanmark, hvor der er en høj arbejdsløshed, og hvor der findes billige boliger. Det kan medføre en negativ social arv, da de netop klumper sig sammen her og kan have svært ved at rykke sig op til en højere social klasse. Ligeledes sker der en segregering i skolerne, som også kan medføre en negativ social arv, da det ofte bliver børn fra den nederste socialklasse, som befinder sig på de her skoler. Ligeledes sker der også en segregering i ungdomskulturen, og de danner altså nogle dårlige vaner og nogle dårlige normer, da de ikke har nogen rollemodeller foran sig. Derfor vil vi spørge Socialistisk Folkeparti, når de skriver, at de vil skabe en større social mobilitet, hvordan de vil arbejde med at gøre op med den negative sociale arv, som netop Lars Olsen han påpeger i sin klassekamp for oven, og med hvilke initiativer de mener, at man kan forebygge de her sociale problemer, som også bliver nævnt i bogen, og som man også hører med medierne. Og så vil vi gerne have, at de skal nævne nogle konkrete handlingsstrategier, som de tænker, at de vil anvende på det socialpolitiske område, for at skabe en større social mobilitet.